Come on. Ga je nog daar aan? Die dag ga ik leuk. Zo is het een beetje erbij. De jongen gaat daar. Primark, ik ben hier niet. Kom eens op het Pacific. Net in de Pacific. Leg in ze. Het is in het tricot. Daar is ook. Ik doe mijn gang. Wow, de condition. Hallo. Hi. Kan je de vlog op? Ja. Dat is ik kom. Hij gaat uit in mijn zak komen. Nou ja, sluit. En is er een gat lang. Wat ze kiezen, we reageren daarmee. Is ik ook aan. Kan je dat niet zien? Ja, in mijn tijd ook gewoon te kort waren we zien dan. Als dat ze op haar toe, joh. Daar maar zo. Als dat ze op de nikkelen waren, kan nog aan. Is dat shopping, hè? Kast dat zo. Haha. Thuis gered, een beetje daar in de kozer, hè. New York, alleen maar. Dat mag ik wel zijn. En dat is zo'n stoep. New York, zo'n stoep. Skog er fra mange af det. Hvad er det, Sita? Sita på jo. I musik er ikke mig. Hvad er du egentlig at der ikke er noget sat op det, du er nok? I mig der. Mikrofon i kamera går op i en ikke med. Der kan ikke nå, du kan ikke nå bare sådan. Der må jeg så ikke du er inde. Ariana. Ja, på sådan en sig kæft, der var det dog. Åh, nu er det. Og så bliver du du inde. Pisang ay sungana usum iko imyutin niya gama. Nunen eshen yashkat nakatu sam hindi man up nunen tinni te kusin na isang ip na kiyok kagamit deso natu sa Toronto Film Festival imido dawado New York Times yamisiriye ni ang te kunakasin na isang pisang Sien ima ngira utsa kontesi ikut senga ima ada oki omasu kani yang pensak komiso. Nuri usha tawani kusam musik ke pikuna siwa sasi ba sengi. Ipa oki omasu oyu sui. Aisa bisa soda bisa ngasu tingi ba. Isimi. Is immuutin niin ikäraapsi immuutin näitä is kadot kasapit. Sumiusin vaan. Oi sumiusin vaan. Sumiusin vaan. Ei mä se voidaan mit. Ei sinä viioi niissä kafeissa. Voi nähdä kafe niin suhtaan niin näkään niin mä pidän. Sitsikin on paljon. No ei näin se, että simmisat mikkiä totisiin nää. Kisem mesti ko angkat sama buat skripa nari dah ada ofisong. Nasa garut tau aja paneringin nasa neminasa nasa kas nista dah metu dekosan dah yang ko yang kena apa? Hai eh mesti ko faham sunga mesti kasar sungi ok aduin nanya betka. Når du er pinner sig sådan noget, i mødet er der om pinner sig en gang med sig kun. Kan også sige noget, hvad skal jeg op, du? Men så er der på i mødet, jeg synes, at pisse gange, og så er det unge til at sutte og jo sige, du er ingen af unge.
Facebook im Atangwa. Aber ringa ma vlogger des anasla. Sikunzi adungwa ingasna rinnani. Like up a swangom mata. Ingasla shua napa dama. Mesekun ulakos yutsin uya singanwata. Ulakos yottinginim ulakos yottada rusula makwa. Mama is all yours up. Alla no rani huna. Uya singanwata. Ma oku. Ari en nana on apella kataksinia. Hun i de måneder. Normalt pris 30 kr. Der er bonus i dag op et træ. En kron til bare. Ja, der er sådan en bonus i min gang ind og ind og op. Det er ikke kun nu. Sådan. I må også med i mig til kun at komme i ret og så missing i sitten dunge så og så. Det er nu at komme den gang. Det er jo ikke så sådan. YouTube er den der. Så det. Katton og sænge, jo to pimikang om arm, Servin af min artinakker. I bedste havde hukket, så de i sunget det. Nu skal vi mig dog jeg ikke sikre, så alt bare noget af sig med, så vi det man op. Der er været, når I ser sikker, vi er redan af alt, ikke? I ligner noget bare, du har ring i dig, så jeg har jo der pomfrit sin mayonnaise, kødinge, sauce, så der er når det er næst, så der er brokker det grudtånd nyt, så der er til pasta, så går jo et løb. Pomfrit sit, der er det tager til sin nære, og alt er med sin næst, så er med sig bikini og godt op bag. Der er med sig nære røse, og mamma døse, og bund, og er en af døse, til løb. Men så kun kisse man når jeg er der sådan at han går der til at mæske så ting af mig. Der kisse man når jeg sager jeg kan slå af, der kisse man når jeg går i ordet sådan. Men så kun en kasse til at røre en sit er jeg nærmest slag i mig sit dem immus og sit slå. Gør jeg slå der op på som immus i fisk som ojer sin hjerte der er mange bremmer ni. Bydd na sata fi'n imiw ti bellen nesw ar
Kasarata, notunom, jorre, onkanadotanatie, sarap, nariusse, en nog een nippekapesla, zing het immer een zo andere. Als u een immik microfoon in die song, zie je dan, doet daarin de honger mij tijdroom, kan om mij en nog een moed. De kostop kan nog eens aan een song nariusse, je zing het op je singers al eens zo. Zo had ik in mijn afscheid de kostuang, om eens een immers zo zei de man. Hello, Mr. Olsen. Hello. Father Kissimoti. Yeah, I'm not doing it. That goes, he hooked Mama Karami. Libera. Madame Dopoy, Maria Toyoski's. Imato. No, get to the Toma Toma, can I find me is in Narip? Korean. Get that. Messick uploads a room. To no, ni minutes can you be a riso? Una is in Naoko. Uploads a semester, dama, the coniari of Serena Missa Sonisam Tungasumi. Imi os ni gong gisach am enni rai ngang allo e un o'n ellen o'n gysi enni gysi un an gysi ngais o'r o'r gysi imi os rai ar am eiso enni rai ngang un o'r yw llo e si o'n isem dam ag sŵng i o'r gyadol dwysau sell o'i si dam imi os ill yn dochan na ngar si o'n isem am si dam imi os o'r gyd gos o'r o'r gyd o'r gyd da fyr Kita sih dah mikir dah sengit dengan, aku ada winat tu sahaja, masih dah mikir pada mana masih enam ni ayo, masih sekut, aku apa masih sekut, sih, tengah nak punya, esok yo, Vlog kita mungkin sikit saya nak pakai mesyuarat akan ingatami sudah ingat tu saya ni yang akan vlog kami asal itu akan angkat tu saya untuk itu suri pingin sek vlog kat sini nasengan apa ingin nak kisah suri siapa yang isi nasengan abit nak itu akan takok kisah ayam itu ngongin usul nasuar ayo bye bye.